er sommer, det er sol og det er søndag. Det er sommer, det er sol og det er søndag. Solvang, og vi er endt på den lille havfugerestaurant, hvor dimittenten er et dansk ægtepar, der ejer den. Og vi skal have leverpostejmadder og hele balladen. Jeg kan ikke huske, hvor man sidst har været så glad, som jeg er lige nu. Solvang. Jeg må indrømme, at jeg jo nok har det en smule ambivalent med Solvang. En af mine mange særheder i øvrigt. Det er, når jeg er ude at rejse, så opsøger jeg ligesom ikke det hjemlige aktiv. Jeg vil gerne opleve noget nyt, jeg vil opleve noget fremmedartet. Men ikke engang det argument holder faktisk i forhold til Solvang, fordi Solvang er temmelig fremmedartet, hvis det er, man forventer at finde en typisk dansk landsby, for det er det på ingen måde. Det er en masse tysk og svensk og norsk og dansk sat sammen på en eller anden mærkelig turistet måde. Men det er faktisk også okay hyggeligt. Jeg vil sige det på den her måde. Hvis jeg kommer forbi Solvang, så vil jeg gerne stoppe der. Det kan jeg anbefale. Og så spiser man noget mad, og så kører man videre. Men som en decideret destination, man skulle opleve i dagvis, ikke tale om. Man kan få smørbrød, og man kan få fiskesteg, og det er også alt sammen fint nok. Men jeg er mere til Wendy's Burger, når jeg er i USA, eller en tur på Hooters, hvad jeg absolut kan anbefale. Det er okay. Det er det. Så kig forbi Solvang. Men når jeg så har set, så skal jeg ud på landvejen igen. For det er der man oplever USA. Ikke her. Nu er det lige før, at jeg ved den sidste mundfuld, og det er faktisk rigtig ked af. Og jeg har fået super dejlig mad. Og tage til Amerika og så tage ind på en restaurant og spise dansk mad. Så burde man jo virkelig være tåbelig oven i skallen. Men det er jeg faktisk super ligeglad med. Fordi det her, det er lige præcis, hvad jeg ønskede mig. Jeg har fået frikadelle, og jeg har fået sild. Åh, hvor er det dejligt. Så ned med skidtet.